Godmorgen alle sammen. Jeg synes, det begynder at blive mere og mere mørkt her om morgenen. Det er ikke godt. Vi er på vej til vuggestuen. Og så skal vi... ja, vi skal i hvert fald i vuggestuen nu. Så lad os komme der. Nu når jeg sidder i en bus så tidligt her om morgenen, så genover jeg tit mulighederne for at få kørekort i en alder af 24 og få en bil. Ja. Så skal vi bare lige aflevere hende her tykke, og så jeg fik redigeret i går, fik jeg både redigeret den der musikvideo færdig. Det var kun sådan et minut langt, så det var ikke fordi det tog så synderligt lang tid. Og så fik jeg redigeret vloggen, men jeg har stadig den spørge Kasper video, jeg filmede i går, det vil jeg også godt lige have fået gjort færdig. Så jeg tror muligvis, jeg tager op til Mathias og dem, men de ligger sikkert og sover lige nu, kunne jeg godt forestille mig. Ej, de skulle da i skole nu, mand. Det gør de ikke. Nå, lad os, jeg tror, vi tager op til dem efter. Jeg skal se, om jeg kan finde en morgenmad en art herinde. Se, vi kan tørre ud i de der pizzasnegle der. Pølsehorn, det er bare... Åh. Hvad sker der for, at der skal laves nogle mini-versioner af alt? Mini-pizza, mini-bølger, jeg ved kraftedeme ikke hvad, kan man bare få en normal fucking størrelse? Ja, det kan du jo godt, men hvor fuck de der små der? Så og vi er på vej ned for at hente Freja i vuggestuen nu. Jeg har fået redigeret den spørger Kasper video, jeg skulle have redigeret, og så har jeg fandt jeg ud af, at den, jeg er medlem af en boligforening. Og så tænker jeg, der ikke ved, hvad det er, så det er bare en forening med boliger. Og der troede jeg, jeg stod aktiv, men så har jeg åbenbart fået et tilbud, jeg ikke har reageret på. Og så er jeg blevet sat til i bureau, som det hedder, så det ikke står som om, at jeg ikke søger en lejlighed. Det er super fedt. Så nu er de nødt til at starte helt forfra på alle de lejligheder, jeg søgte der. Så jeg ved ikke rigtigt, jeg synes boligforeningen er lidt noget pis. Fordi den boligforening der, der står inde på deres side, at de går ud fra, hvor længe man har været noteret i deres, hvad hedder det, i deres forening. Og det har jeg været siden, at jeg var en måned gammel. Præcis kan jeg se næsten en måned og 10 dage eller sådan noget. Jeg tror faktisk en måned og 11 dage for at være... Nøjagtigt, der har jeg været medlem af deres side. Og når jeg så går ind og søger, at jeg søger en lejlighed, så jeg tror på de fleste af dem, der er i hvert fald over 200, der står opskrevet. Altså, jeg står nummer 200 i køen, så sådan folk, de får der er 230 mennesker og sådan noget, der får tilbudt den lejlighed, før jeg får den tilbudt. Så kan I godt se, at det kommer til at tage noget tid, ikke? Men nu står jeg tror jeg står skrevet op til næsten 100 lejligheder. Og ja, den jeg er mindst på, det er sådan noget 100, nummer 130, jeg er i køen der. Så ja, der er også nogle, der er sådan nummer 500. Og det er så bare i Odense det her. Så det er lidt kogt, men man kan håbe, der er mange, der siger fra. Der er mange, der også, man skal godt tænke på, at der er mange, der ryger af, når de... Hvis de ikke svarer, for eksempel, som jeg gjorde. Hvis forresten, hvis du har en lejlighed, kender nogen, der har en lejlighed, eller nogen, der vil flytte, ejer du sygt mange lejligheder, vil sponsorere mig en lejlighed, et eller andet med lejlighed i Odense, helst i Odense C, så send mig lige en mail, eller en besked, eller et eller andet. Kontakt mig lige, hva'? Det kunne være yber fedt.
Vi har fået risengrød. Nu skal Freja i bad, fordi at, det er lidt over hele hovedet. Og så tror jeg, hun skal så slapper vi af, ser det fjernes, lidt tegnefilm, og så skal hun i seng. Så ja, sådan er det nu. Så er Freja puttet. Hun sover nu, og jeg har på en eller anden mærkelig måde, jeg ved ikke, om jeg, hvad fanden jeg har lavet, mand. Jeg har ikke engang, jeg ved ikke, om jeg har sittet dårligt på noget tidspunkt, eller sådan noget, fordi at, og sådan, jeg har sådan min nak her, der går bare direkte op i hovedet, det gør, så jeg har hovedpine. Der var nogen af jer, der havde skrevet og spurgt, hvad fanden det her det er. Hvis jeg selv vidste det, så, ja, så kunne jeg svare på det, men det ved jeg ikke. Det kan være, det er nogle former for orme, der vokser ud af ansigtet på mig, eller nogle aliens, der har lagt det, ikke? Altså, det har været endnu mere fucked, men det ser rimelig fucked ud. Jeg tror, det er ved at gå væk nu, men det var sådan nogle hårde prikker af en art. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Det er virkelig nastigt. Jeg har som sagt hovedpine lige nu. Jeg tror, jeg vil sætte mig til at redigere. Og så tror jeg, jeg vil lægge mig til at sove bagefter. Fordi jeg er rimelig bumpet op i hovedet lige nu. Og jeg vil gerne nå at få det redigeret. Det får jeg ikke. Jeg tror egentlig bare, jeg går ind og lægger mig. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Jeg hopper ind i sengen, og jeg gider engang til at redigere det, men jeg gør i morgen, når jeg afleder fra i vuggestuen. Vi ses. Tak fordi I så med. Det er som sagt rart, I ser med og alt det der. Hej hej.